der sket med superheltene? Man vender sig om et øjeblik, og så er de helt anderledes, og de er alle steder. Nogle af dem har ændret hemmelig identitet, andre bliver brugt til de mest sindssyge eksperimenter, som for eksempel at beskrive den amerikanske tv-sitcoms udvikling. Og nogle af de nye helte er slet ikke helte. Sør nu, mand. I Troldspejlet på Bremen prøver vi næste gang at finde ud af, hvad der er sket, og måske også hvorfor. Troldspejlet Superhelte 2022 på Bremen Teater 20. april. Jeg håber, vi ses.